Denne video omhandler offline på en kasse. Her ses et simpelt eksempel på et Bronco-system. En kasse, en database og en forbindelse til Nets, så den her kasse kan køre dankort. Det skal siges, at på et Bronco-system, så lægges al information på databasen. Det vil sige transaktioner, varepriser, brugere, ID-medier, alt ligger på databasen. Der er ikke noget, der ligger på kassen. Og det er uanset om man har en kasse, eller om man har 4 kasser, så ligger det hele på databasen. Der er 2 former for offline, som ofte bliver blandet sammen. Den første form for offline er, hvis kassen ikke kan få forbindelse til databasen. I så fald vil den ikke kunne hente nogle af de her informationer, medmindre at det er en offline kasse. Og en offline kasse betyder, at computeren, at kassen her, har en lokal kopi af databasen. Så den hele tiden synkroniserer, når der er forbindelse, og så når den mister forbindelse, vil den kunne køre videre med den lokale kopi. Når det er, at kassen så får forbindelse til databasen igen, vil den kunne synkronisere, og så vil alt køre videre, som om intet var hent. Den anden form for offline er, hvis kassen mister forbindelse til Nets. I så fald vil kassen ikke kunne gennemføre dankorttransaktioner, medmindre at kassen bliver sat op til at køre tvunget offline på dankort. Der er selvfølgelig også muligheden for, at kassen mister forbindelse både til databasen og til Nets. Her er en Bronco-kasse. En offline Bronco-kasse, som har mistet forbindelse til databasen. Altså det her eksempel. På den her Bronco-kasse, når jeg forsøger at starte kantinen op, så vil du kunne se, at den forsøger at forbinde til serveren, altså databasen. Det vil den stå og forsøge med, indtil jeg trykker på start i offline tilstand, hvorefter kassen vil starte op. Som du kan se, har den her kasse stadigvæk forbindelse til Nets, så den vil åbne kreditkortterminalen som sædvanligt. Så er kassen startet op, og som du kan se, er der et skilt herovre, der står offline tilstand. Man vil nu kunne gennemføre transaktioner som sædvanligt. Hvis det er, at man har mistet forbindelse til Nets også, og man gerne vil gennemføre dankorttransaktioner, kan man køre tvunget offline ved at trykke på funktioner, på kreditkort og trykke på tvunget offline her. Men det er der en anden vejledning, som forklarer nærmere og dybere. Hvis man så får forbindelse til databasen igen, så kan man trykke på funktioner og trykke på genstart i online tilstand. Og alt den knap egentlig gør, er at lukke programmet ned og starte det op igen. For når man starter programmet igen, vil den automatisk forsøge at forbinde til serveren igen. Hvis man stadigvæk ikke har forbindelse til serveren, altså databasen, kan man trykke igen på start i offline tilstand, hvorefter man kan køre videre i den offline tilstand.